Ja, men har I hørt, hvad der skete til Michael i går? Nej, hvad skete der? Jamen, vi var til fest, og han drog så var sindssygt fuld. Gjorde han? Ja, vi var nødt til at kalde på taxa til at hente ham. What? Jeg hørte, du skal have for fuld eller sådan noget. Ja. Jeg kan faktisk fortælle jer noget. Hvad? Ja, så? Jeg er så sej. De kommer til at elske mig. Ensi, hvad laver du? Jamen, hvad gør I i morgen efter den der test, vi har? Jeg ved det ikke. Om dig kan. Er du forberedt dig? 80. Det skal sne i morgen, har I hørt det? Ja, det er sådan et rigtigt morgen. Ja, min fætter fra Jylland. 10 years later. Jo. Nej, jeg kan ikke. Jeg har fået lungekræft. Har du fået lungekræft? Hvor er Morten og Peter? De gad desværre ikke at være venner længere med dig. Ja.